En tynd hest var meget lettere at træne, fordi den ikke havde energien til at kæmpe imod. Da jeg ser billederne, så tror jeg, det er fake. Det kan ikke ske i Danmark. Det værste, man overhovedet kan forestille sig som hestemenneske, det er virkelighed i Danmark. I alt finder politiet 50 døde heste. Nogle gange er den her hest delt i 2 eller 3. Nogle gange er det noget af bagparti. Så vælger jeg så på et tidspunkt at dreje, og så kan jeg ikke hænge ved længere. Det er nok noget af det værste, jeg har set i mit liv. Den tidligere medarbejder på Viborg Stuteri, Tyrell Cotant fra USA, fik i første omgang hele sagen til at rulle. My name is Tyrell Cotant. Mit navn er Tyrell Cotant, og jeg er 26 år gammel. Jeg bor for tiden i staten New York, hvor jeg arbejder med at træne heste. Gennem en fælles bekendt kommer amerikanske Tyrell Cotant i kontakt med ejeren af Viborg Stuteri, den 66-årige John Byrjalsen. Efter sigende leder Byrjalsen efter en medarbejder, der kan oplære hans personale. He kept on saying that he needs a cowboy. John Byrjalsen fortalte os, at han havde brug for en rigtig cowboy, fordi vi er vant til at arbejde med vilde heste. I always wanted to work with somebody. John fortalte, at han arbejdede med olympiske sportsheste, så jeg var virkelig spændt. Jeg havde store forventninger til, hvordan et olympisk stuteri så ud. Jeg tænkte, at hestene ville være helt fantastiske og i god form. Jeg forventede et helt hold af mennesker, der arbejdede for John. So we get to the main stud. Vi kom frem til hans hovedstuteri. Da vi skulle ud af bilen, sagde John, at vi ikke skulle tage os af rodet. Jeg grinede lidt, men da jeg så kom ud af bilen, så stank det, som om noget var dødt. Lugten rammer dig som en hammer i hovedet. Det er en lugt, jeg aldrig vil glemme. Vi går så gennem de store døre ind til stallen. Det første, jeg ser, det er hestenes hoveder, der stikker ud af båsene. Vi kunne se, at hestenes hoveder var helt udmagrede. John viser os den første hest, men hesten så meget tynd og syg ud. Det lignede, at den var ved at dø. Jeg tænkte, at John ville fortælle mig, at det var en rigtig gammel hest, og den måske tidligere havde vundet en masse priser. Men så fortalte John mig, at det var den her hest, jeg skulle arbejde med først. Jeg var i chok, så jeg spurgte ham, hvad har du tænkt dig, at jeg skal gøre med den her hest? Jeg mener det dybt seriøst. Jeg kan ikke arbejde med den her hest, den er alt for tynd. Men John sagde, at en tynd hest var meget lettere at træne, fordi den ikke havde energien til at kæmpe imod. Det synes jeg var hårdt at høre. Der gik det op for mig, at der var noget helt galt med manden. Men jeg håbede samtidig, at det var den eneste hest, der så sådan ud. You know, in my head I was thinking, I hope that's the only horse that's like this. Men det er langt fra den eneste hest på stutteriet, som er udsultet eller syg. I sin tid på stutteriet tager Tyrell Cotant 180 billeder af heste for at dokumentere deres tilstand. Tyrell Cotant har kun været på Viborg Stuteri i 12 dage, da han afbryder sit ophold og rejser hjem til USA. Men Tyrell har svært ved at slippe oplevelserne fra Viborg Stuteri. Jeg besluttede mig for, at jeg var nødt til at få lettet mit hjerte. Jeg blev nødt til at få det sagt. Den 29. juni 2023 laver Tyrell Cotant et opslag på Facebook, hvor han beskriver sine oplevelser på Viborg Stuteri. I opslaget uploader han også billeder af de udmagrede og syge heste. Det er grunden til, at jeg lavede Facebook-opslaget. Jeg ville fortælle verden om mine forfærdelige oplevelser af det her sted. Forhåbentlig kommer det aldrig til at ske igen. John Byrjalsen udtaler til TV MidtVest, at han ikke kender til de billeder, som Tyrell Cotant viser i sit Facebook-opslag. Ifølge John Byrjalsen handler det i stedet om, at han og Tyrell Cotant gik skævt af hinanden. You know, it is about the horses. For mig handler det hele om hestene. Når John han siger, at han ikke kan genkende nogen af mine oplevelser eller hestene på billederne, altså undskyld mig, det er noget bullshit. John lyver. Han dækker over sig selv. Det gør han hele tiden. Jeg lavede opslaget, fordi han ikke tog sig af sin heste. Det handler ikke om penge. Penge kommer og går. Heste lever ikke for evigt, og de skal have det bedste liv, de overhovedet kan. De er fantastiske dyr, altså helt fantastiske skæbninger. For mig handlede det om dem, ikke penge eller et skænderi med John. A disagreement with John. En af dem, der ser Tyrell Cotants opslag, er 60-årige Flemming Heilmann Pallesen. Da jeg ser billederne, så tror jeg, det er fake. Det kan ikke ske i Danmark. Så finder vi ud af, at det værste, man overhovedet kan forestille sig som hestemenneske, det er virkelighed i Danmark. Og man kan tydeligt se det på billederne, at de lider.
Flemming Heilmann Pallesen og hans kæreste bliver hurtigt en del af en gruppe, der kører rundt i området omkring Viborg og holder øje med, hvad der sker på stutteriet. Hej. Så kører vi herude. Køregrupperne er ligesom præsentable derude. I det er sådan lidt Big Brother watching you. Kigger ind på Viborg ude fra vejen af, ser hvad der sker, melder hvis der sker noget. Der er jo blandt andet som skud for eksempel, så bliver der meldt til politiet, kører rundt til de andre gårde, bliver der flyttet heste, har jo ligesom styr på alle hestene, der kunne være, udover bliver der flyttet noget, som ikke skulle flyttes, eller noget, der skal skjules. Det er sådan set mere det. Det er ikke for at gå ind på noget privat ejendom på nogen måde. Altså det distancerer vi os fra. Det er helt legalt, og det er simpelthen bare for at ligesom, vi kigger, hvis I gør noget forkert, så melder vi det. Tyrell Cottans Facebook-opslag, der viser billeder af vanrøgtede heste, bliver delt over 2.400 gange og får både hesteentusiaster og køregrupperne til at demonstrere ved Viborg Stutteri. Den 12. august går det så vidt, at en fremtrædende hesteaktivist anmelder John Byer Jalsen. Hvad fanden ikke slå mig, mand? Gå ind højt, så vi lander højt. Stop dog! Hold op med det der! Slip hende! Du kan fandme ikke slå mig! John Byer Jalsen nægter sig skyldig og mener i stedet, at aktivisterne brød ind på hans grund. De kan godt være med at rykke mig ned i min nakke. De kan godt fjerne dig fra min nakke. De kan godt fjerne dig. Slip hende! Nej, så slip dog hende! Du skal fandme ikke slå mig! Du slipper mig nu. Slip hende! Slip! Du er anholdt. Færdig med det. Du har ingen krav ret til at anholde. Men den 23. august sker der noget. På landevejene omkring Viborg Stutteri vrimler det pludselig med gravemaskiner og lastbiler. Politiet og militæret er rykket ud. Den 23. august 2023 er en dag, en morgen, jeg aldrig nogensinde vil glemme i hele mit liv. I almost got bucked off a horse when I got the news. Jeg blev virkelig glad, og den hest, jeg sad på, blev helt vild. Den stejlede, og jeg faldt næsten af. Altså, jeg faldt jo ikke helt af, men det var tæt på. I didn't. I almost did. Samtidig er danske Flemming Heilmann Pallesen kørt mod Viborg for at overvære politiets store aktion. Når man så kører du ud, så tænker man bare, hold da kæft, John. Nu får du som fortjent. Altså, nu bliver det hele opklaret. Alt bliver lagt på bordet nu. Det er militære biler, lige så langt som øjet næsten rækker. Altså, der holder jo de store transporter af store gravemaskiner. På et tidspunkt efter en time til halvanden, ser vi en betjent komme rendende over bag fra hegnet, og han render over mod Viborg, hvor de andre betjente er, og han løber med begge tommeltotter højt op over hovedet, og ligesom, de har fundet det, de gravede efter. Og han var lige så glad, som vi alle de andre er. Vi omfavner simpelthen hinanden af glæde. Vi var jo bange for, at de gravede forkert sted, og ikke fik noget op i jorden. På den ene side var det jo glæde, men på den anden side var det jo bare vidstheden om, at det hele er rigtigt. Så går vi derhen af. Mange holder jo deres trøjer foran næsen og går derhen af, for det er virkelig, lugten bliver så intensiv på vej derhen, så det er næsten uudholdeligt. Det er sådan, at flere mennesker brækker sig over den her lugt. Så kan jeg se, at de her døde dyr i skoven på de her gravemaskiner. Hver gang de graver, så har den et stykke kød, en stykke hest med op i sin skovl. Nogle gange er den her hest delt i 2 eller 3. Nogle gange er det noget af bagparti. Det er så forfærdeligt, at noget så smukt, et dyr, skal ende på den måde i en massegrav. Det er nok noget af det værste, jeg har set i mit liv. At det er sådan, at jeg kan mærke, at min stemme den er stadigvæk rystet over det. Det er den følelse, amerikanerne har haft med massegrave i 1945. I alt finder politiet 50 døde heste begravet i markerne omkring Viborg Stutteri. Heste, som myndighederne nu er i gang med at undersøge nærmere for at finde en dødsårsag. Samme aften, som de mange heste graves op, tager lokale borgere initiativ til et fakkeloptog. Der er mange her, som ikke kunne leve med, at det her det skulle begraves uset. Over 100 personer mødes for at mindes hestene. Gravlys og blomster lægges i vejkanten i massevis. Den 12. september ankommer Tyrell Cottant i al hemmelighed til Danmark. Sammen med politiet kører han til Viborg for at vise dem de forskellige stalde, han arbejdede i under sit ophold i Danmark. Iført cowboyhat og blå denimjakke afgiver Tyrell Cottant forklaring i retten i Viborg, og det gør han, imens at stutteriejer John Byer Jalsen betragter ham for tilskuerpladserne. I didn't want to look at him. Jeg ville ikke se på ham. Jeg kunne ikke.
I retten kunne jeg mærke, at han stirrede på mig. Det kunne jeg fornemme. Han stirrede på mig igennem hele afhøringen. Jeg bruger ikke de her ord så tit, men jeg hader ham sgu. Jeg hader den person, han er, på grund af det, han har gjort mod hestene. Han er fuldstændig ligeglad med dem. Men afhøringen i retten går ikke, som Tyrell Cotant havde forventet. I was supposed to give a statement and tell my story on what happened. Jeg troede, jeg skulle fortælle min historie om, hvad der skete. Men da jeg kom ind i retten, fik jeg slet ikke lov til at svare på andet end de spørgsmål, de stillede mig. Det føles mere som en afhøring end en forklaring. Og det var jeg ked af. Det var jeg virkelig. De spurgte slet ikke ind til hestene. Jeg var kommet for at være hestenes stemme og for at fortælle min historie, men det virkede som om, at de var ligeglade. But you guys didn't seem like you cared. I retten opstår der også en situation, hvor anklageren spørger ind til en episode, som Tyrell Cotant tidligere har fortalt politiet om. Her skulle Tyrell have set John Byrre-Jalsen true og skyde efter personer, der forsøgte at bryde ind på Byrre-Jalsens ejendom. Men i retten ændrer Tyrell Cotant forklaring og har alligevel ikke set episoden. Tyrell Cotant forklarer til døgnrapporten, at der tale om en sproglig misforståelse mellem ham og politiet. På 3. måned fortsætter demonstrationerne ved Viborg Stutteri, og den 17. september eskalerer en situation, da flere demonstranter ender i et voldsomt slagsmål med ansatte fra stutteriet. I dagene efter slagsmålet lander en video pludselig på forsiden af TV2.dk. I et andet klip ser man en anden mandlig ansat for stutteriet skubbe en kvindelig demonstrant, så hun ryger ned i en grøft. Dagen efter slagsmålet, så sker der noget uventet. For en fremtrædende hesteaktivist, hende der fik en lussing til at starte med, så brillerne fløj af, hun blev anholdt og sigtes for vold. Hun nægter sig skyldig og forklarer, at hun handlede i selvforsvar. Torsdag den 12. oktober er omkring 40 betjente på uanmeldt besøg sammen med personale fra Fødevarestyrelsen. De tilser 407 heste på Viborg Stutteri. En hest er i så dårlig forfatning, at John Byrre-Jalsen selv vælger at få hesten aflivet. Fredag den 13. oktober er der godt nyt for Flemming Heilmann Pallesen og de andre hesteaktivister. Der sker noget, og der er sket noget. Som I alle sammen sikkert har hørt, så vælter lige ud af jorden herude på Vigården og omkring, og konkurserne styrter ned som et haglvejr. Konkursen er endelig blevet officiel, og lige nu er vi nogen, der mødes på parkeringspladsen. Men midt i fejringen på parkeringspladsen sker der pludselig noget. Egentlig vil vi til at køre. Vi er egentlig ved at pakke sammen. Så er der 2 personer fra køregruppen, som lige siger, at vi kører lige en tur op ad Vildevej og ser, hvad der sker. Så mødes vi på Skalskro. Som aftalt så gjort. De kører et sted, og der går 3-4 minutter. Så får jeg en opringning på min telefon, og der bliver råbt i telefonen. Stutteriet nu. Jeg råber ud på parkeringspladsen. Vi er en 5-6 biler. Stutteriet nu. Og vi springer i de her biler, og jeg er der inden for 20 sekunder. Og det, der så møder mig derovre, er jo lidt ufatteligt. Der er masser af mennesker, og jeg kan se, der holder en BMW oppe i indkørslen. Og jeg kan se, at der er nogle 2 grupper, som står og rykker og river hinanden. Og det er jo selvfølgelig de her medarbejdere, som er kommet og går ind på hver sin demonstrant, hesteaktivist. Pas på bilerne. Pas på! Pas på! Kom væk! Til min store forskrækkelse, og der kommer simpelthen is i blodet, så vælger han at køre ind i den mindste gruppe, der står nærmest, og der er de i hvert fald 5 personer, hvor han rammer 3. En anden demonstrant, som også er til stede ved indgangen til stutteriet, det er 52-årig Jakob Thorup Kærsgaard. Og da han ser medarbejderen køre ind i gruppen af demonstranter, så prøver han at stoppe bilen. Jeg løber hen, og så banker jeg på ruden først. Og så, jeg ved ikke, om jeg tager i håndtaget, eller der bliver åbnet. Jeg aner ikke, døren den går på en eller anden måde. Jeg kan ikke sige, jeg kan ikke huske det med sikkerhed. Altså, jeg kan jo ikke sige, det er jo sekund det her. Så jeg reagerer bare. Jeg holder bare så godt fast, som jeg kan i et eller andet. Så vælger jeg så på et tidspunkt at dreje, og så kan jeg ikke hænge ved længere. Pas på, Jacob!
lige der, da jeg har trukket vejret, forsøgt at trække vejret 2 gange ind, og jeg ikke kan trække vejret, der begynder jeg godt nok at tænke på, om det er ved at være slut, fordi jeg bløder også. Det kan jeg se. Det var det så heldigvis ikke. Det vil jeg så lige sige. Det var heldigvis kun 7 brækkede ribben. Med 7 brækkede ribben bliver Jakob Thorup Kjærsgaard hentet af en ambulance og kørt på Viborg sygehus. Og de 2 medarbejdere fra Viborg Studeri, de kører ikke ind i flere demonstranter, men føreren af bilen, han bliver anholdt af politiet. Han bliver dog løsladt senere samme aften. Men Flemming Heilmann, han glemmer aldrig synet af sin ven Jakob, der blev kørt over af medarbejderen fra studeriet. Det er smerteligt, det er frygteligt at opleve og se live. Jeg har aldrig været med til sådan noget frygteligt. Kurator for konkursboet Johnny Madsen udtaler, at et nyt hold af personale nu vil tage over og passe studeriets mange heste. Kuratoren udtaler derudover, at de også vil forsøge at sælge så mange hestene som muligt. Og så udtaler politiet, at studeriets konkurs ikke ændrer noget i forhold til de verserende sager om vanrøgt på Viborg Studeri. Sagerne er stadig under efterforskning. You know, I hope these horses get the... Jeg håber, at hestene får den retfærdighed, de fortjener. Hestene skal have et fantastisk liv, hvor de rent faktisk bliver passet på. Og så håber jeg, at lovgivningen i Danmark bliver ændret, så I får et dyrepoliti eller et hestepoliti. Jeg ønsker ikke noget dårligt for John. Når jeg ser tilbage på det, har han brug for hjælp. Men jeg håber aldrig, John får lov at have dyr igen. But I hope that John is never able to own another animal again. Døgnrapporten har været i kontakt med ejeren af Viborg Studeri, John Bjørn Jalsen, men han har ikke ønsket at stille op til interview.